Lis Wagner, og jeg er projektleder her i Skævinge Kommune. Jeg er i gang med et projekt, hvor vi har omdannet plejehjemmet til at være private boliger i et sundhedscenter. Sundhedscenteret er for alle borgere, både de, der bor her, og de, der bor hjemme. Og det er uanset alder og handicap. Mette, hvad er det nu, dine piger hedder? Christina og Sofie. Jeg fatter ikke, du kan se forskel på dem, eller? Det var dog helt utroligt, som de ligner en anden, var. Og så vejede de lige præcis det samme. Ja. Ja. 6.000. Sidste gang. Ja. Så får du ham noget mere måske, men for at komme halvanden. Spiser han det hele? Ja. Det må du godt. Du må godt komme lidt mere i flaskerne. Ja, altså om morgen og aften, så får han selvfølgelig 2. Ja, det var bare flot. Ja, det var bare flot. Du er smal. Bare dygtig. Sikke du kan. Sikke du kan. Et lille barn, som er nyfødt, har ingen egenomsorg. Derfor har det nogle forældre, som giver det mad, skifter ble på det. Fordi det har ikke opnået den egenomsorgsmodenhed, der skal til for, at det kan handle konsekvent og fornuftigt over for sig selv. Omvendt, så har vi på et traditionelt plejehjem, hvor I nu befinder jer, forskellige mennesker, som har egenomsorgssvigt, ofte på grund af alder eller handicap. Du må sige, det er noget druk. Det er jo nærmest også. Ja. Er det ikke kun det? Jo. Hvad skal jeg gøre? Så gør jeg. Da jeg kom til kommunen, kom jeg uden forudsætninger. Det første, jeg gjorde, var at gå rundt og sætte mig ind i, hvad folk lavede. Kirsten var afdelingssygeplejerske. Hun var typen, der blev til langt efter arbejdstid, hvis der var noget, der ikke var gjort færdigt. Nogen arbejdede på afdeling 1, afdeling 2, afdeling 3. Nogle andre arbejdede ude i hjemmeplejen med hjemmesygepleje. Nogle andre arbejdede med hjemmehjælpen. Og det undrede mig utroligt, at man kunne være så adskilt, trods det, man nærmest cyklede forbi hinanden hver dag på vejen. Det var meget vigtigt for mig at finde ud af, hvordan borgergruppen var sat sammen. Ikke kun inde på plejehjemmet, som jeg havde let adgang til. Mit problem var at finde ud af, hvad mente den enkelte borger ude i hjemmene, ude på gårdene rundt omkring, om deres fremtidige alderdom. Og det gav mig meget at komme ud og sidde og snakke med de enkelte i deres egen stue og få en fornemmelse af, hvad det var, der foregik inde i deres hoveder. Det jeg også ønskede var, at borgerne, der boede i eget hjem, skulle have samme mulighed for at modtage ydelser fra det kommunale system, som de mennesker, der tilfældigvis på grund af et eller andet handicap boede på det daværende plejehjem og det nuværende sundhedscenter. Det var mine egne personlige ønsker, da jeg gik ind i projektet. Du havde ikke lyst til at blive derinde og bo? Nej, for det ville de jo gerne have, at jeg skulle blive. Det var bare, vi har ingen holdt jul, så jeg nej, så jeg må ikke komme hjem. Det, du bedst kan lide ved at være hjemme, hvad er det? Ja, altså jeg synes, det er så dejligt her. Jeg kommer sjældent mand her i stuen, jo, men og soveværelse, jo. Og så har du soveværelset herinde? Ja.
Men det er jeg også godt tilfreds med. Ja. Jeg regner med, at i løbet af et stykke tid, så kan jeg komme ud og begynde at lave mad og sådan noget. Jo. Ja. Knive med et dårligt ben der. Ja. Har du hjælp nok om dagen? Ja, Nå. det har jeg. Hvem kommer og hjælper dig? Kommer jo to om morgenen, og så 2 om eftermiddagen, og så en nu her 5:30. Ja. Og så 2 9:30. Ja. Hvad så med maden? Ja, de smører jo om morgenen. Der smører de morgenmaden og fylder kanden med vand. Og så smører de frokosten. En skive rugbrød til frokost. Ja. Og så kommer det en 5:30, så fylder hun kanden med vand igen, og så smører min aftensmad. Nå. Det lyder ikke som om, du får varm mad, så. Det gør jeg heller ikke. Nå, det foretrækker du, eller hvad? Nej, for jeg kan jo ikke selv gå ud og lave den jo. Nej. Og det er jo ikke tid til alt det der. Du vil ikke have bragt det ud op fra Bagneparken? Nej. Nå. Det sagde jeg fra med det samme, for det. Nej, det vil jeg ikke. Nej. For når ikke man kan tygge det alligevel, det kunne jeg jo ikke derhen, så kan jeg jo ikke hjælpe noget for sådan noget herhjemme, jo vel? Nej, det lyder rigtigt, Emilie. Nej. Det må jeg sige. Så du vil være hjemme alene, det foretrækker du? ja, jeg har sagt til dem, at jeg bliver 100, så lad os vente til den tid. Der er masser af tid. Det tror jeg, du har ret i. Ja. Fordelene ved denne her måde at arbejde på, det skulle være, at et mindre antal medarbejdere indgår i et tværfagligt samarbejde. Det vil sige sygehjælpere, sygeplejersker, hjemmehjælpere arbejder sammen i selvstyrende grupper. Og man mener, at gruppen er ansvarlig for udførelsen af en række funktioner. At gruppen er ansvarlig for, at arbejdet ikke bliver nedbrudt i enkelte elementer, men fremstår som et samlet hele. Altså mere som en helhedsarbejde. Og så er det vigtigt for dem, at gruppen er frit stillet med hensyn til valg af arbejdsform. Der skal altså ikke være nogen ledere, der beslutter, hvordan dagen skal planlægges. Det skal de selv finde ud af fra dagens begyndelse. Gruppen skal selv sørge for ansættelse og oplæring af nye gruppemedlemmer og for afskedigelser, hvis det bliver nødvendigt. Og så er det vigtigt... Denne her basisgruppe, vi nedsatte, det var jo en styregruppe, der har kørt projektet igennem. Det har været deres endelige beslutninger, der har styret udfaldet. Det har været en kæmpe hjælp for mig personligt at have en basisgruppe, hvor der også var 2 borgerrepræsentanter i. For hver gang personalet kørte ud på et sidespor og sagde, jamen vi plejer, og det har vi prøvet, og det kan ikke lade sig gøre, så kom borgerne og sagde, hvad er det for noget sludder? Skal vi ikke lige se, om ikke det kan lade sig gøre? Og vi kunne faktisk godt tænke os, at det bliver sådan og sådan. Og hvis I i øvrigt er enige i det her forslag, så skal jeg jo fremlægge det for Socialudvalget og senere kommunalbestyrelsen. Men jeg synes, det er spændende, og det er anderledes. Hvad siger I til det? Modstanden, den vil altid være der. Det kan man ikke undgå. Det ved jeg i dag. At modstand, det fører faktisk til fremgang. Og det er jo det, når man først har forstået det, så lærer man at opfatte modstand som noget positivt. Men det er sørme svært en gang imellem. Punkt 4. Ansættelse af leder. Ja, det er jo et alvorligt problem. Vi er blevet enige om, at vi skal ansætte en helt ny leder for det nye sundhedscenter. Og det er vi, fordi vi synes, at den leder, der skal ansættes, skal have en god og grundig uddannelse og helst komme udefra. Og det betyder jo så, at der er nogle stillinger, der må gå væk, for at sige det som det er. Det er de 2 afdelingssygeplejerske stillinger, Kirstens og Bodils stilling. Det er plejehjemslederstillingen. Det er den ledende hjemmesygeplejerske stilling, og det er den tilsynsførende hjemmehjælperstilling. Alle de stillinger går faktisk ud og erstattes af de selvstyrende grupper. Med fagforeningen er vi blevet enige om, at ingen naturligvis skal gå ned i løn. Det er klart. Alle bibeholder deres nuværende løn. Og så ansætter vi så en ny leder. I her i gruppen er så blevet enige om, at det skal være en sygeplejerske, og det skal jeg forelægge kommunalbestyrelsen her i næste uge og prøve at begrunde. Det blev jo besluttet, at lederen skulle være en sygeplejerske. Nu havde man vendet sig til, at dem, der tidligere var ledere, var blevet almindelige medarbejdere. Og så kom Karin, og det tog et par måneder før
vi ligesom havde afgrænset, hvad vores områder var. At Karin var lederen, og jeg var den, der skulle evaluere, hvad der skete. Men der er jo ikke noget at sige til. Folk bliver frustrerede, når der sker så mange skift. Også ledelsesmæssigt. Du, Karin, aftenvagterne og nattevagterne, er de ikke her? De står på den anden tavle herovre. Nå, okay. Der er også den, der så videre. Jeg tænkte på den undervisning på torsdag. Ja. Kan vi se, hvor aftenvagterne er? Det kan vi godt. Vi kan prøve at se, hvor mange der er her. Ja, jo. Jeg tager lige en af dem ned her, så kan vi bedre se dem. Har du nogle små mentolbold? Ja, det har jeg, Gerda. Nogle gammeldags nogen. Ja. Og en halv snaps, ja. Sådan. 2 æbler. Sådan. Du vil godt have det røde, men jeg synes nemlig ikke, det var så pænt. Jo, det ser så meget pænt ud. Vil du hellere have det i stedet? Udover at man har det sociale samvær, så er der jo også genoptræningen og vedligeholdelse af færdigheder, som er meget nødvendigt. Jeg fik den der afstandsmåler på, ikke? Det er jo fuldstændig. Efter at der er startet mange nye aktiviteter op, så er det personale herinde i terapien noget af det, vi har satset mest på at udbygge. Og det betyder, at vi jo forsøger at prioritere forebyggelse frem for behandling. Sygeplejerskegruppen opfattede mig som en person, der skulle komme ind og hjælpe dem med at gennemføre deres meninger og synspunkter. Og der gik meget lang tid, før de egentlig respekterede, at jeg var der for at varetage hele personalets interesser. Og det gjorde, at jeg fik nogle voldsomme sammenstød med noget af sygeplejerskepersonalet. Selvom vi er enige om at arbejde tværfagligt sammen, er der nogen af jer, der har lyst til sådan at prøve at komme frem med, hvad det er, I tænker på? Og hvad det er, der generer jer? Jonna, du ser ud, som om du har noget på hjertet. Ja, jeg synes i hvert fald, det er for dårligt, hvis jeg som sygehjælper skal ud i de hjem, hvor der kun er rengøring, hvor der ikke er nogen plejemæssige opgaver. Det er jo ikke derfor, jeg har taget uddannelsen. Og vi hjemmehjælper, vi synes snart kun, at det er rengøringsopgaverne, og vi er ude til sygehjælperne. De har snart overtaget alle plejeopgaverne, og det var vi jo gode til før i tiden. Der er ikke noget at sige til, at I oplever konflikter. Når man tænker på, at I har så mange overlappende opgaver, så selvom hver faggruppe har sin egen viden og sit eget arbejdsfelt, så er der alligevel en hel del opgaver, som er fælles for jer. Og det er det, man kunne sådan kalde den grå zone. Jamen, i yderste konsekvens, så må man jo sige, at det er den selvstyrende gruppe selv, der har kompetencen til at ansætte de, som I har brug for i gruppen. Og hvis det viser sig, at arbejdet hovedsageligt består af rengøring, så er det jo hjemmehjælper, I må ansætte. Og det er I nødt til næste gang, der er nogen, der rejser fra den gruppe, så at snakke sammen og sige, hvad er det for nogle opgaver, vi skal have løst nu? Og alt afhængig af opgavernes omfang, så ansætter I en person, der er i stand til at udføre det arbejde. Og det har vi jo diskuteret med fagforeningerne. Der kommer du. Ja, værsgo. Det gør vi godt. Det er 206. Ja. Det er nummer 208. Det er godt, vi får væsentligt tidligere, end vi plejer.
Kirsten, sig mig engang, hvad er det, du er så sur over? Jeg kan godt sige dig, at dine øjne gløder som kul en mørk vinternat. Og det er så ubehageligt. Hvad er der i vejen? Er det fordi, du ved, at du ikke skal være afdelingssygeplejerske i den nye struktur? Du opbærer din løn, og du har selv været med til at bestemme det. Jeg fatter ikke, hvad problemet er. Det, jeg er sur over, som du siger. Jeg er ikke sur, jeg er gal. Det har ikke noget med min stilling overhovedet at gøre. Det har heller ikke noget at gøre med, at vi skal arbejde tværfagligt. Der er jeg enig med dig i begge dele. Men jeg bliver rasende, når du påstår ved enhver given lejlighed, at vi her på Bavneparken umyndiggør beboerne. Det gør vi ikke. Jeg har gået her som afdelingssygeplejerske i 15 år. Jeg ved, at vi ikke gør det. Beboerne her, de får da lov til... Kirsten, skulle vi ikke snakke om det her et øjeblik? Fordi i virkeligheden, så er det jo hele essensen i problemet. Ja, da Kirsten sagde det der med, at for vi giver da vores beboere lov til, der kunne jeg se, at det ligesom gik op for hende, hvad det var, hun egentlig snakkede om. At vi går og giver vores borgere lov til ting. I stedet for at sige, at vores beboere gør det, hvad de har lyst til. Kirsten var en af de personer, der ikke kunne forstå, hvad det her gik ud på i lang tid. Men da hun så fandt ud af, hvad det gik ud på, så har hun til gengæld været den, der med åben sind er gået ind og kæmpet som frontkæmper i det her projekt, for at det skulle lykkes. Og det er jo en dejlig fornemmelse. Også at få som projektleder, at der er ting, der lykkes. Og holdningen er ganske simpelthen i det her projekt, at det normale har hvide grænser. Og der skal utrolig meget til, at vi overfører nogen som helst, der bor her på centret, til andre instanser. Og en ting er vi enige om, at låses inde, det er der ingen, der skal. Ja, der skal ned til alle sammen. Ja, han var jo god igen. Kom roligt ned, Jørgen. Og ind og samle igen. Og så kom stræk og løft op. Ja, og en gang til. Og så kom langsomt ned. Åh, det var flot. Kom, Jørgen. Stræk. I det her forløb er der jo utrolig mange, der har skulle flytte sig og lave et andet arbejde, end de gjorde før. Og de allerfleste gør det, fordi de kan se, det er det rigtige, at de selv har foreslået det faktisk. Det er jo det handler om i en proces. Jeg har selv været leder på plejehjem og kender ligesom systemet indenfra. Og først langt senere er det gået op for mig, hvad jeg har gået og gjort, som jeg i dag slet ikke kan stå indenfor. Og det er jo en erkendelse, der er svær. Men til gengæld så er det utrolig spændende nu at være med til at forandre holdninger og synspunkter i forhold til det, der foregår ude i resten af samfundet. Og prøve på at få øjnene op for, hvad det er, der gør, at vi ikke kan blive ved med at køre videre i de traditionelle spor. Sådan, jeg prøver at passe det af sådan. Det vil være fint, fordi vi har planlagt, at hun skulle herind til træning mandag, onsdag og fredag. Der har vi nogle aktiviteter, altså gymnastik og noget hold, hun kan komme med på, og hun har været med på hele tiden, mens hun har været herinde. Ja. Og så kan vi måske snakke sammen om, hvornår det passer, fordi jeg havde tænkt at køre ud og træne hende med ADL-træning fortsat. Ja. Et par enkelte gange om morgenen, men så ellers ved frokosttid.
Men det må vi lige have snakket sammen om. Ja, om det skal passe med, at jeg er der. Ja. Eller? Men vi behøver ikke være der begge to på samme tid, vel? Ja, vi regner med, at der bliver behov for noget rengøring med tøjvask. Jeg gik selvfølgelig iført min rene, pæne uniform ud og modtog de pårørende og den beboer, der nu skulle bo der, og sagde naturligvis hjertelig velkommen, men der gik der ikke længe, før jeg bad om at få medicinen og vielsesattesten og sygesikringsnummeret, så jeg kunne få anbragt det alt sammen bag lås og slå, og sagde, at de pårørende behøvede naturligvis ikke at vente. Alt sammen et hjerteligt forsøg på at tage problemerne ud af de pårørendes hænder og overtage denne her nye beboer. Okay. Uden at tænke på, at man jo faktisk dermed tog hele livet ud af hænderne på dem. Goddag. Goddag. Du kan have sendt nogle penge der? Ja, det vil jeg gerne. Ja, det må vi klare. Jeg tror ikke, det er ret mange steder, man ville gøre det sådan i dag. Men sådan var det faktisk, og vi troede, vi gjorde det rigtigt. Det er det penge for medicinen. Men jeres problem, det er, I lider af tjenestepigesyndromet. Nu har vi snakket om det. I et samfund som vores, der kan man ikke tillade sig at have den holdning, at et plejehjem skal være et hotel, hvor vi modtager ydelserne, uanset hvad det drejer sig om, og uanset vi selv kunne gøre nogle af tingene. Nu må du altså holde op, Lis. Du har ild et vist sted. Hvad mener du? Det kan du? altså ikke nytte noget, at du pukler på den måde. I hvert fald ikke over for pensionisterne. Det er mig som formand for Pensionistforeningen, der skal prøve på at forklare alle vores pensionister her i kommunen, hvad det her går ud på, og hvor godt det vil blive. For du ved godt, den aldersklasse, de ligger altid og synes, at det, der var for 10 år siden, det var meget bedre. Og det er svært for mig at blive ved at fylde på dem torsdag efter torsdag med den fart, du skyder. Jeg kan altså også meget nemt følge Preben. Hvis jeg taler om, hvordan det går på personalesiden, så føler jeg i hvert fald, at der er et enormt behov for, at vi får lov at trække vejret. Vi har fået så mange informationer, og der er sat så mange ting i gang via de tværfaglige møder, vi har haft, via al den undervisning, vi har haft. Og det går altså så stærkt i øjeblikket. Vi får ikke lov at afprøve det i praksis. Vi er simpelthen mætte. Vi er ved at blive kvalt i nytænkning. Ja. Men på baggrund af det, du og Preben så har sagt, så vil jeg da komme med det forslag, at vi i stedet for et personalemøde, hvor vi siger, at vi skal videre, så laver vi et personalemøde, hvor vi siger, at vi skal stoppe op. Sådan så vi får mulighed for at snakke om de problemer, I nu har nævnt. Og jeg kan ligesom se på jer alle sammen hele vejen rundt, at I faktisk er enige. Ja. Så jeg foreslår yderligere, at vi så også inviterer den psykolog, der har været med tidligere, for ligesom at høre, hvordan stemningen nu er. Alt for hurtigt. Du er for hurtigt med løsningerne. De stiller nogle spørgsmål, og du er meget, meget hurtig med det rigtige svar. Ja. Hvor jeg har på fornemmelsen, at de føler sig lidt overhørt. Altså det, der kan ligge bag mange af de der spørgsmål, som de stiller, det tror jeg er et ønske om at få snakket lidt mere ud om, hvordan de egentlig har det med hele den her omstillingsproces. Altså om deres frustrationer, om det bøvl med at skifte funktioner og alt det der, som vi har talt om. Men der bliver ikke tid til det. Det er som om, du hele tiden er sådan foran dem. Det bliver lidt hektisk. Du bliver lidt hektisk. Ja, men det er uden tvivl. Uden tvivl. Og det er det der gamle, som vi har talt om det før, du ved. Jo mere ambitiøs du bliver på projektets vegne, ikke? Jo mere forsvinder... Følsomheden. Ja, netop, ikke? Følsomheden over for... Ja, jeg har hørt, der, hvor det er. Tak skal du have.
Men det er kun i dag. Jeg var ikke selv særlig begejstret for det, og min godt kunne undvære det besøg. Sundhedscenter Bagneparken Eva Jensen. Ja. Jamen, vi skal komme og hente ham og bringe ham hjem. Ja, velbekomme. Farvel. Du kan ud, der ikke kunne finde hjem. Hent ham. Hvem kører? Tos mand. Jeg er den ene. Du er den ene. Jeg kan godt være med. Det skal nok være nogen, det skal være nogen, der kender ham. Eller han kender, for det kan godt være lidt svært måske. Så vil jeg godt køre med. Fint, så Ja. kan vi lige gøre det. Værsgo, Per. Husk nøglerne til bilen. Jeg var godt klar over på det tidspunkt, at personalet trængte til at vise, at de havde forstået, hvad det her gik ud på. Og det var nu, der skulle handles. Det var faktisk mig, der havde svært ved at slippe barnet og lade det gå selv. Kan du nå dem? Ja. Kan du finde en kartoffelkaj? Ja, der er 10 kartofler, så jeg kan nok finde en. Ja. Hvorfor skulle jeg også det? Nej, vel? Vi skal være her alle sammen. Og de, der har det dårligst og ikke er i stand til at tage sig af sig selv, skal der være råd til at behandle værdigt. Og det gør man ikke ved at indlægge dem på et plejehjem og tage pengene fra dem og umyndiggøre dem, og i løbet af ingen tid gøre dem afhængige af et system, et lukket system på et plejehjem. Det gør vi andre jo også, når vi bor Ja, men hjemme. altså, jeg rejser med sådan til 2:00. Nå. Og tager en kaffe. Ja, så kan du selv gå ud og lave kaffe. Ja. Men så Og får så du tit synes jeg- besøg. Nej, det er sgu for lidt. Det er for lidt. Ja. Men hvad synes du om at bo i en lejlighed som denne her? Det synes jeg virkelig godt om. Ja. Hvad er det, du godt kan lide ved det? At jeg er mig selv. Ja. Det synes du er vigtigt? Ja. Ja, og så kan jeg kan gå i seng, når jeg vil, og rejse mig, når jeg vil. Og det synes jeg er dejligt. Per Poulsen, han er jo socialchef i kommunen, og han har været et virkelig godt modstykke i det arbejde, jeg har lavet i Skævinge. Og det lyder måske mærkeligt, men det er faktisk utrolig vigtigt at have en person, man kan diskutere voldsomt med, når man får nogle nye vanvittige idéer. Og det er også godt at have nogen, der kan tale tilbage i samme sprog. Og det var, at der var politisk enighed om at starte projektet op. At de bevilgede penge til en projektleder. Ja. At de var indstillet på, at projektet det tog tid. At det ikke var et spareprojekt, men et udviklingsprojekt. Og at de gav håndslag til personalet om, at ingen skulle fyres. Ja. Og så blev politikerne, de blev informeret meget tæt. Ja, og så vil jeg så sige, at noget af det, jeg oplever nu med andre projekter, det er, at selvom de bliver informeret tæt, så gik de ikke ind og blandede sig i enkeltheder. Og det er det, jeg ser rundt omkring nu, ender katastrofalt, når politikerne gør det. Men det er vel fordi, de ikke kan vente med at se resultater. Ja, det er du helt ret i. Det er et af problemerne. Hej, Birgit. Hej, Lis. Tør du komme her? Hen over det våde gulv. Hvad er det for noget? Hva? Der kan du se, jeg blev Har du smidt fået ud, en hva'? hjemmehjælperuddannelse? Nej. Har du ikke? Det har jeg ikke.
Hvordan kan det være? Fordi jeg fik lov at blive her. Ja, selvfølgelig. Ja. Jamen, der skal jo også gøres rent i alle de lokaler udenom lejligheden. Ja, det skal der. Så det er jo meget godt. Så jeg følger lige lidt med alligevel. Ja, du gør. Ja, du var ikke glad for det dengang? Nej, i hvert fald ikke. Og det er også godt, vi har sådan noget heroppe. Ja. At folk ikke... Nu kan se mor og mig, vi er ligesom et par unge mennesker, ikke? Ja. Vi kan jo sådan nogenlunde klare os. Ja. Men den dag, jeg ikke kan klare mig, så vil jeg være 100% glad for at komme derop. Du har tro det. Det kan jeg godt love. Ja. For så længe man kan klare sig selv hjemme, ikke? Men jeg vil nødig ligge i den tilstand, som jeg så i fjernsynet. Den der dame, der skal have faldt 3 gange for at stoppe og tisse. Og ved du hvad, det er for dårligt. Eller komme på et plejehjem, hvor man er totalt umyndig. Ja. For her er man stadigvæk sig selv. Her har man lov at være jo. Og bestemmer selv fra. Helt sikkert. Og det er en meget, meget, meget god ting. Ja, det er. Og man kan sagtens umyndiggøre folk i dag. Det er ikke vanskeligt. Meget nemt, det har man gjort i århundreder. Ja. Hvis jeg har en stor arv for eksempel, så kan det umyndiggøre mig. Og sige, han er tosset i hoved, den mand. Det er sgu ikke, ja. Nej, man skal selv bestemme. Når man ser tilbage på den tid, som jeg har været igennem i det her projektforløb, der er jeg jo også selv udviklet mig kolossalt sammen med dem, jeg har arbejdet med som medspillere og modspillere. Og det resultat, vi har opnået, det har vi jo opnået i enighed. Jeg har flyttet mig meget. De har flyttet sig lige så meget. Og jeg har også fået nogle holdninger til nu, hvad jeg kunne tænke mig, når jeg selv bliver gammel.